Så er der fri for, hvor mange præster der kommer til skubben. Så trækker du en bare. Yes. Så bare ryggen ud på vandet. Yes. Og så bare ind under armen, for ellers er det kun trækker. Ja, han prøver først, det kan jeg ikke. Det er en god, nogle gange er det god, det er lige at pusse den lidt op først. Bare små, når du kommer til, eller hvad?